Jeg er i dag taget ud for at finde ud af, om folks hverdag har ændret sig under krisen. Jeg kan se, der sidder nogle folk hernede, og jeg vil høre, om en af dem vil være med i et interview. Hej, har du lyst til at være med i et interview? Ja. Goddag, mit navn er Birgitte, og jeg er 45 år, og jeg går i meget bekymret for, om min mand skal blive fyret. Jeg har fået flere. Du skal ikke sige det. Jeg hedder Per, jeg er 39 år. Under finanskrisen har jeg desværre ikke haft råd til at spare op. Hej, mit navn er Carsten. Under finanskrisen har jeg måttet arbejde meget hårdt for den samme løn. Hej, jeg hedder Hans Jørgen Trods. Vi stod til at skulle flytte om et halvt år, men huset det er faldet i pris, så vi har ikke råd til at købe det nye. Ja, goddag. Mit navn det er Hans Christian. Jeg er 33 år billedkunstner. 33 år gammel billedkunstner. Og jeg vil sige, at jeg har solgt betydeligt færre billeder igennem finanskrisen, da folk de ikke penge til det længere. Det er helt vildt.